Latterfonten på Storm P. Museet. Det er en politisk satire under 2. verdenskrig og i dag. Jamen, velkommen til åbningen af Latterfonten. Den breder sig jo over Frederiksberg Museernes to museer for humor og satire her på hver side af Frederiksberg Runddel. Og så er det jo altså helt ubeskriveligt rart, at nu er alle Frederiksberg Museerne åbne. Jeg tror, I kan godt forestille jer, hvordan det har været og have lukket i så mange måneder, så det er sådan virkelig, det er først nu, jeg er ligesom rigtig opdaget, det er blevet sommer. Det er et meget stor begivenhed. Og vi skulle jo have åbnet den 4. maj i anledning af 75-året for befrielsen, og sammen skulle vi have været fortsat ind i Frederiksberg Have bagefter til det store alsangsarrangement, der var planlagt. Og sådan blev det jo som bekendt ikke. Der var rigtig mange ting, der ikke blev, som vi havde regnet med det her forår. I stedet så åbnede vi vores udstilling her grundlovsdag, på dagen, hvor vi blandt andet fejrer retten til at ytre os frit. Og grunden til, at vi først står her i dag, det er jo fordi forsamlingsforbuddet natten til mandag blev hævet til 50. Vi har jo simpelthen ikke vidst det før, men vi har sat tid på, at vi kunne da nok godt stå med stor afstand herinde alligevel. Så vi fejrer jo også, at vi må forsamle os igen. Og der er rigtig meget at fejre og rigtig meget at huske på. Og jeg tror, jeg simpelthen i dagens anledning vil lade være med at tale om corona overhovedet. Men Latterfronten er jo en udstilling om politisk satire, både på scenen og på papiret, både nu og under besættelsen. Der er masser af ligheder, der er masser af forskelle, som udstillingen folder ud. Og når man går igennem udstillingen, så er det meget, meget tydeligt at mærke den enorme kraft og betydning, som satiren havde under besættelsen. Og når man går over i nutidens satire på Alhambra, så er det tydeligt, hvordan satiren, den politiske satire, igen har vundet en meget central plads i mediebilledet. Satiren er for rigtig mange, og ikke mindst de unge, blevet en meget vigtig kilde til at holde sig orienteret om politik og samfundsdebat. Nogle ser endda endnu mere nyhedssatire, end de ser nyheder. Og måske betegnende for den generelle situation i USA, så læste jeg en henvisning til en amerikansk forskningsartikel, der beviser, eller sandsynliggør, at der er mere reel information i satireprogrammer, som for eksempel The Daily Show, end der er i et gennemsnitligt nyhedsprogram i USA. Så satiren er en fortsat meget centralt placeret ytring i samfundet. Det er et ansvar, fordi den fylder mere end nogensinde i det daglige medieforbrug. Politisk satire er dengang som nu både et værn, et våben og en ventil. Og vores rolle som museum er at være en historisk reflekteret vidensbank for at formidle af humor og satire. Vi skal være med til at nuancere debatten, sætte spørg på humorens betydning, dens virkning og dens konsekvenser. Og udover at være aktuelle og debatterende, så skal vi vedvarende søge ind i begrundelser og bevæggrunde for, hvorfor humor indtager sig central en placering i vores nationale identitet og selvforståelse. Og med den her udstilling, der har vi jo taget første skridt til at samle Frederiksberg Museernes to museer for humor og satire. Og foran os ligger en meget, meget stor, men også meget spændende opgave. Og inden jeg giver ordet videre til formand for Kultur- og Fritidsudvalget, Nikolaj Bøgh, som vil åbne udstillingen, så vil jeg lige rette en meget, meget stor tak til de fonde, som har været med til at muliggøre den her udstilling. Det er Max Fodgaard Fonden, Frederik og Emma Kraus Mindelegat, Knud Højgaards Fond og konsul Geo York og Emma Yorks Fond. Det er meget afgørende for os, at vi får de her midler hver eneste gang, ellers er det simpelthen ikke muligt inden for sådan nogle små museer at realisere det. Og igen, også inden Nikolaj får lov, så vil jeg give ordet kort videre til vores kuratorteam, som jo er vokset, fordi det er to museer. Så der er jo rigtig mange mennesker, der skal takkes, når man laver sådan en udstilling, også ude over grænsen. Så jeg vil lige hurtigt og præcist gøre det. Jeg ved godt, det er flere opgave. Jeg kan da indlede med at sige tak til Claus og Holger for det fantastiske indsats med at bygge udstillingen. Og nu har vi fordelt lidt imellem os. Og jeg tror også, jeg vil sige tak til Erik Petri og Danske Badtegnere. Han er her vist ikke. Nej. Hannibal Munk kunne heller ikke være her i dag. Han havde ham lige også sige tak til. Og så tror jeg sender det pæsje videre til Louise. Ja, altså, jamen. Også en kæmpe tak til i det hele taget alle, der har bidraget til udstillingen, altså først og fremmest kunstnerne selvfølgelig, men også byggeholdet. Jeg tror, at nogle af dem står derovre, vores scenografer og byggehold. Og så
studentermedhjælpere og praktikanter, der har bidraget til udstillingen også. Og så selvfølgelig Thomas Thorhauge, som har tegnet vores fantastisk flotte plakat, som brager igennem bybilledet. Storgrinende, kan man sige. Ja. Ja, stor tak til dig, Thomas. Tak. Og det kan være, at vi skal sige også... Og også for din hjælp i øvrigt, ud over altså med sparring og så videre, ikke? Ja. Ja, og designholdet hedder jo så Grand Lear. Ja. Så bare til den. Ja. Yes. Jamen, så er det mig. Og jeg vil jo sige velkommen her til den ene afdeling af Museet for Humor og Satire, nemlig Storm P-museet. Og lige om lidt, så håber jeg jo rigtig meget, at I sådan er vores første sådan helt klare eksperiment i, at hvordan får vi så folk hen over runddelen. Sådan, så I kommer over på Alhambra og ser den anden halvdel af udstillingen. Fordi det er lidt ærgerligt, hvis I kun får en halv udstilling. Men jeg vil sige, at vi har jo lavet dem sådan meget bevidst, at man kan, altså at det er afrundede udstillinger hver for sig. Blandt andet også, fordi man skal jo kunne se dem over flere dage, hvis man mere har lyst til det. Men i dag, der håber jeg, at jeg går over og sætter mig på Alhambra. Og så håber jeg altså ikke, at jeg kommer til at sidde alene derovre selvfølgelig. Jeg håber, I kommer over. Jeg har ikke kaffe, jeg har ikke croissanter, men jeg har en udstilling, som jeg håber, I kommer over og ser. På den kan I blandt andet se nogle genstande fra museet, som det nu viser sig egentlig tilhører Kirsten Birgit Schütz-Kreis Hørsholm, som har fundet dem i sine gemmer, og det er faktisk genstande, der har en meget klar politisk relevans. Det kan I høre mere om derovre, og i den anledning vil jeg gerne sige tak til Rasmus Brun og Frederik Silius for midt i kaosaflysninger af deres show, som de skulle have turneret med i hele marts måned, og corona-isolation, som anbragte dem i hver deres ende af landet, mere eller mindre, faktisk at have lavet et lydværk til os, og haft tid til at have lyst til at arbejde med os og lege med os og lave det her værk, som er en del af udstillingen nu, og som er en meget central del af den også. Det har været fantastisk at opleve det. Og også tak til de komikere, som har givet at sætte sig ned og snakke med de satire. Klokken 7 om morgenen, tror jeg, mødtes med Jonathan Spang nede på Værendamsvej for at snakke politisk satire. Men det var selvfølgelig, det er jo enormt uvurderligt, så det har været det er altid skønt at arbejde med nutiden på den måde, fordi der er nogle folk, man kan spørge, og hvordan er det, I gør, og hvad er det, I oplever nu her. Men jeg håber, vi ses over på den anden side af rundt. Ja, det skal vi lige forklare, altså bare lige for, hvis der er nogen, der skulle være i tvivl om det, så er det sådan, at udstillingen er delt i to dele, hvor den første del, der ligger her på Storm P-museet, handler om besættelsestidens politiske satire, og den anden del handler om nutidens politiske satire, og den ligger så over på Alhambra. Og det er altså bare, hvis, jeg ved ikke, om I alle sammen har været der eller hvordan, men det er simpelthen bare lige over runddelen på den anden side, der ligger der et lille gult hus, og det er Alhambra, og det er derinde, man så kan opleve nutidens satire. Altså, det går efter lugten af satire. Ja. Og jeg tror, vi åbner det over klokken 11 eller sådan noget. Ja, i hvert fald. Ja, der kan jeg godt gå over. Ja. Ja. Så. Og så kan vi tilføje, at vi holder jo ikke så lange taler i dag. Vi plejer jo at komme med alle mulige vidtløftigheder. Dem kan I nyde rundt omkring, hvor de vil gå rundt og være klar til at svare på spørgsmål og andet. Og have en snak, fordi det er jo så dejligt få. Det kan jo være en lille fordel i forhold til corona, at vi er i en lille fest. Så Louise og jeg vil første omgang være her. Og så, som I allerede ved, så vil I kunne nyde Rikkes selskab over ved siden af. Så, yes. Ja, tak for det. Det er jo en dejlig dag og en dejlig anledning til at samles her. Og i det hele taget er det jo skønt, at kulturlivet på Frederiksberg genåbner stille og roligt i de her dage. I går der genåbnede vi Bakkehusmuseet, og nu er vi her. Og i eftermiddag der skal jeg genåbne Damsøbadet, som er en svømmehal ude i det vestlige Frederiksberg. Så der er lidt for enhver smag. Og det er jo skønt, at vi igen kan komme ud for at opleve kunst og kultur og også idræt, efter at have siddet de fleste af os og arbejdet hjemme i månedsvis. Og det har jeg i hvert fald personligt glædet mig rigtig meget til. Og den her anledning her til at åbne Latterfronten er jo også rigtig fin. Som det allerede er blevet nævnt, så skulle den jo have været åbnet på befrielsesdagen, på 75-årsdagen på befrielsen den 4. maj. Men det kunne jo ikke lade sig gøre som så meget andet. Men det her med temaet omkring besættelsens politiske satire, og så det her at trække den op til i dag, det synes jeg er et rigtig spændende tema. Og det viser jo netop også, hvordan satiren den altid er en ventil, som på en synligvis uskyldig måde kan udtrykke, i det her tilfælde med besættelsestiden, sin kritik af besættelsesmagten på trods af den tyske censur og holde modet oppe i det besatte folk. Og dengang var det jo med liv og frihed som indsats, og vi skylder en stor tak til folk som
Storm P, som har sit fine lille museum her, Liva Vel og Poul Henningsen og mange andre, for at de tog den risiko på vores allesammens vegne og gjorde, at danskerne kunne holde modet oppe under krigen, på trods af alt, der foregik af ubehagelige ting. Og når den politiske satire er bedst, så åbner den jo vores øjne for magthavernes skjulte dagsordner og får den frem i lyset til latter og debat på en ny måde. Og den gør, at mange svære spørgsmål og dagsordner kan blive mere vedkommende og kan blive åbnet for at se tingene på en helt nyt lys. Og måske kan det gøre mange ting knap så farligt, når man kan grine af det og pludselig kan gennemskue sammenhængen, som man ikke havde fået øje på før. Men som det var under besættelsen, sådan er det stadigvæk, at magthavere af mange forskellige slags, de bryder sig ikke særlig meget om at blive grint af, og de bryder sig heller ikke om, at man afslører hulheden og dobbeltmoralen i de ting, som de fremfører, når den er til stede. Det er den jo trods alt ikke altid, men det er den nogle gange. Og det ser vi jo stadigvæk den dag i dag, og derfor er det fortsat nu, 75 år efter besættelsen, jo faktisk indimellem også forbundet med livsfare og udtrykke sig som politisk satiriker. Det har vi også i det meget små oplevet med planlægningen af den her udstilling og nogle af de tegninger, som var forbundet med en vis risiko at vise efter politiets vurdering. Så slemt er det dog heldigvis sjældent, og man må sige, at i Danmark i dag, der trives den politiske satire bedre, end den har gjort i mange år, og man kan nærmest sige, at den har fået lidt af en renaissance her i den senere tid, med en korte radioavis, med Tæt på sandheden, med Jonsson Spang, med Quizzen, med Ugen plus det løse og andre ting, som virkelig har sat mange dagsaktuelle samfundsspørgsmål på spidsen og fået os til at grine og fået os til at diskutere tingene på en ny måde. Så den politiske satire, den lever i bedste velgående, og det er jo også fremragende, at vi på den her måde kan sætte fokus på det og kan hylde, at vi stadigvæk har en levende politisk satiretradition i Danmark. Og det er jo så noget af det, vi får mulighed for at få opdagelse i her på den her udstilling på Storm P og på Alhambra. Og som det også er blevet sagt, så er det jo første forsøg på ligesom at samtænke de to museer. Og jeg synes jo netop, at det her med arven fra Storm P, som det her museum hylder og bygger videre på, og så den danske revytradition, det er jo noget af det, som tilsammen er med til at skabe fundamentet for den særlige tradition for politisk satire, som vi har i Danmark. Så det synes jeg er meget fint og godt tænkt, at det netop er på den måde, at det her samarbejde, den her samtænkning af de to museer begynder. Så jeg vil sige stort tak til alle medarbejderne på de to museer og til Frederiksberg Museerne for endnu en gang at have bidraget fint til kulturlivet her i vores by og for at stille skarp på den politiske satire, som er et meget vigtigt element i vores samfund. Og jeg vil også godt sige mange tak til, nu er det blevet nævnt, men alle fondene, som har været så venlige at støtte, og det er jo, som det også er blevet sagt, det er klart, at uden økonomisk hjælp udefra, så var det ikke muligt at lave de her udstillinger af meget høj kvalitet, som Frederiksberg Museerne meget ofte beriger os med. Så jeg vil gerne sige tak til alle, og tak for fremmødet, og rigtig held og lykke med udstillingen.